onsdag, torsdag, fredag, lørdag, søndag. Op i den dansk cykelforening. Vi har det sjovt, vi laver meget. Vi snakker fremmed sprog med hinanden. Forresten, dine krydderier til den kebab, du glemte. Og så også, jeg har din vandpibe, den er ude bare i den bil. Nej, den er bare på min kamel. Men jeg er smule bekymret. De 3 damer, man har, de bare flygter og danser med store rubene i den navle. Hvad fanden det laver, hva'? Hvad siger du på? I tunge. Jeg ved ikke. Hvad fanden skal den mand gøre? Jeg har 10 kameler, jeg har stort forretning og den bazar. Og det er alligevel det er. Må vi tage ham med hjem? Han måtte have en charme, hva'? Spiser I her med hjem? Det må det være. Men jeg tænker på, jeg ved sgu ikke, nu har vi snakket tit om, du måske er kommet ud og lejse, der stod der sølvfugler, der var afsted, og så du landet ned, hvor man også den flag, den er rødt og hvid. Det kunne da være sjovt at komme ned og se nogle ting. Jeg ved, du har øvet dig en del i vores kultur. Ja. Og du er glad for det stykke i din kultur. Jeg ved det. Så jeg tænker, at du måske lige har en lille prøve. Skal Bo have prøve? Ja. Okay, Bo, kan du fortælle mig, hvor stort er den Tyrkiet, hva'? Hvor stort er det? Stort. Ja, det er forkert. Og så kan jeg spørge dig, hvor mange mennesker bor der i Tyrkiet? Lige så mange som i Ishøj. Det er da også forkert. Vi har øvet os mange gange i den kultur og den spørgsmål, og du forstår det til at være lidt fjollet, hva'? Hvad er det mest... Det kan du svare på. Ja. Hvad er det mest anvendte krydderi... Undskyld. Hvad er det mest anvendte... Kan I hjælpe mig? Krydderi? Ja, krydderi. Hvad er det mest anvendte krydderi i Tyrkiet? Kom, du svarer nu. Hvidløg. Nej, det er salt for fanden. Så nu det kun bevise en ting. Bo han ikke fattig en skid af den Tyrkiet. Du troede, det er lange drinks med den parasolle og blinkelys og alt muligt. Men vi har den kultur. Ja. Og du skal opleve den. Ja. Så derfor jeg synes, at Bo han skal have den visum. Kan vi få det? Visum til den Bo. Hvor har vi den visum? Her vi har den visum. Ja! Og så nu Bo han kan rejse ind til den Tyrkiet. Og der kan du se, at jeg ikke laver pjat med dig. Det er noget, der vil ligesom den kan det på. Gå nu, den er ikke. Og du har det godt med det, og du har det, der ligner en gruppeliste kraft. Det er forkert. Nej, det er god nok. Så her du har den visum til den Tyrkiet, og den kan du rejse. Hvad fanden er det for noget? Det er kraftigt med drivhus. Jeg ved sgu ikke, hvad fanden du vil, men du kan bruge det, som du vil. Værsgo. Så er det nok. Så skal du ikke have den her. Nu skal du have den sidste episode til dansk. Og jeg kan Ismail 1, 2, 3. I stopper nu, jeg skal da være der med. Ja.